Du er ikke bare en del af transportbranchen, du er med til at lede den. Du er allerede på vejen, mens verden stadig sover. Du koordinerer ruter, håndterer det uventede og sikrer, at alt når frem til rette sted. Vi ved, det ikke er let, men du får det til at se legende lidt ud. Derfor bliver vores software hele tiden forbedret med dig i fokus, den nye Truck Controller. Et redesignet interface, der er smartere og mere intuitivt, med optimerede arbejdsgange, så du sparer tid allerede fra det første klik. En tilpasset oplevelse, vælg mellem klassisk visning eller et moderne, strømlignet design. Den nye rullemenu hjælper dig med at finde det, du skal bruge hurtigt og nemt. Saml dine vigtigste funktioner under favoritter, for hurtigere adgang, skift nemt mellem lys og mørk visning, som det passer dig. Med Truckee, vores nye virtuelle assistent baseret på kunstig intelligens, altid klar til at hjælpe dig døgnet rundt. Som altid håndterer vi takografbøder med formelt verificeret software og fastholder vores position i fronten inden for global innovation og teknologi i branchen. Det er takket være dig, at verden bliver ved med at køre. Truck Controller gør din rejse mere effektiv, mere enkel og skræddersyet til dig.